Charlie Fisher, kom til det. Man kan ikke. Hvad så? Promise, man kan ikke. Hvad den skal den anden sådan igen? Ja. Hvad skulle det ellers? Hold din kæft. Hold selv Oh! Det kunne han ikke. Fuck af med jer! Her? Herovre har vi et badeværelse. Har vi også badeværelse der? Hvis du kigger til højre, så har vi et badeværelse. Og bag dig, der er badeværelse. Ja, var det så et værelse, det der? Nej, det er badeværelse. Det er også badeværelse. Her har vi så et badeværelse. Igen? Ja, og så herinde der er også et badeværelse. Det er ved at blive lagt. Så ja. Herinde skal der være badeværelse. Psych! Nu skal jeg ned og lege. I vandet, og så tæller jeg ned. Er du klar? Okay, 25 muldvarper. Hvor hurtigt kan det gå? 3, 2, 1. Værsgo. Og muldvarperne kommer så op. Altså, det er helt tilfældig rækkefølge. Helt vilkårligt, hvordan de kommer op. Helvede. Hvor hurtigt de kommer op. Vi er oppe på 15, 16, 17, 18 muldvarper, 19. Det er slet ikke dårligt, det der. Tiden bliver stoppet lige om et øjeblik. Der. Woohoo! Der kommer ikke flere, Christian. Der er ikke du vil se, om det er klar. De 25 muldvarper er reguleret. Og du fik en fantastisk flot tid. Er det 18 sekunder? Ja, han nikker derovre. Det går ikke så. Undskyld. Så hvis der var kommet en... Undskyld her. Hvad hedder han? Ja, det vil jeg lige... Undskyld. Det var ikke fordi... Nej, hvad hedder det? I har selvfølgelig opfundet nogle bedre hjul og sådan noget, du ved ikke også, ikke? Jeg kan huske mit hjul en gang satte sig, mand. Jeg kørte skøjter jo en gang, og så jeg ved ikke, hvad fanden var det, mand. Det var nogle af de der elendige lejre der. Så var der kommet en sten ind på en eller anden plan, jeg ved ikke, hvad fanden skete. Ja, det er træls. Så den blokerede bare, mand, lige pludselig, ikke? Lige så lang, mand. Ja. 97 lang, mand. Smang, mand. Ja, det har vi også prøvet. Ja, den har man alle sammen prøvet. Ja. Kører så, og så. Ja, det går lige så godt, ja. Man siger, cool, og sådan noget, det var en pluff, du. Ja. Har du med suppen med? Jeg skal prøve på at komme videre, mand. Ja, kan du have en god dag? Ja, det er fordi, jeg er lige ankommet til Svendborg. Nå? Ja. Det er en meget hyggelig by og sådan noget. Det er det der. Bare ændrer sig lidt, synes jeg. Ja. Det har Odense også, det har København også. Jeg tror, de kalder det fremskridt eller evolution eller sådan noget. Nej, det kan ikke være evolution, det går for hurtigt til det. Ja. Hold jer munden. Ja, i lige måde. Pas på jer selv, ikke også? I lige måde. Yeah, a little music can't help. Rockin' and rollin'. Down to the beach I'm strolling.